Hej og velkommen til Lærkes Lækkerier. I dag vil jeg vise dig, hvordan du laver rå blåbærmuffins. Lærkes Lækkerier. Rå blåbærmuffins er en opskrift fra min e-bog 7 sunde slags desserter. Den smager rigtig dejligt af chokolade og blåbær, og så er den rigtig flot at se på. Der bliver cirka 10 styks muffins. Kagen her er baseret på en nøddebund, og derefter er der et blåbærlag med blåbærfyld, og til sidst bliver det pyntet med rødbedeflødeskum og friske blåbær. Og den er ret let at lave. Nu skal du se hvordan. Inden du går i gang med at lave selve kagen, så skal du sætte 70 gram cashewnødder, usaltede cashewnødder, i blød i vand, og de skal stå og trække i mindst 2 timer. Og nu går vi i gang med at lave bunden. Tag 200 gram valnødder og put ned i din food processor. Og så skal de blendes. Efter de resterende ingredienser, det er 200 gram friske bløde dadler uden sten, 50 gram kokos, 30 gram rå kakaopulver, 1 lille bitte smule salt, Himalaya-salt og 1 teskefuld vaniljepulver. Og så skal det også blendes. Sådan. Nu skal bunden over i formen, og det er smart at bruge silikoneformen, for så kan du lettere tage dine muffins ud af formen. Og det er også en god idé at bruge en dejskraber, når du skal putte det over i formen, fordi så kan du lettere, ja, så får du det hele med og får det presset. Det er let at presse det rigtig godt ned. Så det vil jeg gøre nu. Nu skal vi lave blåbærfyldet, og start med at hælde vandet fra din cashewnødder, og så skal det over i foodprocessoren. Tilsæt 150 gram bløde dadler, som også er udstenet, og 70 gram frosne blåbær. Og til sidst 1 dl vand. Så, og så skal det blande. Blåbærfyldet her skal nu fordeles ud over din bunde. Og når det ikke kommer på, så skal det stilles i køleskabet, imens du laver rødbedeflødeskummet. For at lave rødbedeflødeskummet skal du bruge 1 dåse kokosmælk, som skal have stået i køleskabet i hvert fald 1 døgn. Og der skal vi have det øverste lag, altså kokosfettet, det er det, vi skal lave til flødeskum. Og så er der nemlig bare kokosvandet, der er tilbage, og det kan man fint bruge i en gryderet, eller til en dessert, eller putte i en smoothie. Det skal i hvert fald ikke gå til spild. Så har jeg taget 30 gram rødbede, som jeg har skrællet, og det har jeg simpelthen revet på et rivjern, og så har jeg presset det ud i den her skål med fingrene. Og det skal vi have over i den her nu, så det får en rigtig fin lyserød farve. Nu har jeg taget de rå blåbærmuffins ud af formen og fyldt sprøjteposen med rødbedeflødeskummet, og så skal de pyntes.
blåbærmuffins kan holde en lille uges tid i køleskab i en lukket beholder eller på en tallerken med husholdningsfilm over. Tak fordi du så med. Hvis du er interesseret i flere lækre dessertopskrifter, så kan min e-bog 7 sunde slags desserter købes på min hjemmeside eller i linket her i videoen.